Og den kører. Hej og velkommen til den her blog i dag. Mig, Lukas og Nicole, vi er, og min mor og Nicoles far, vi er på vej til LaLandia. Vi er på Bogø for strukket ben ud lige nu. Ja, vi er på Bogø. Ja, vi er på Bogø. Jeg troede sgu da ikke på det. Og mig og Lukas, vi har valgt at tage vores løbehjul med i dag. Nej, og de her dage her. Fordi ellers havde vi ikke rigtig noget at lave, hvis vi ikke har været i svømmehallen. Hvor er det dårligt. Men der kommer nogle klip af, hvor langt vi kommer til at køre dernede. Og også lidt fra LaLandia-turen. Der kommer nok en video ud i aften eller i morgen tidlig. Så det håber jeg virkelig, at I vil gå ind og se, at det ikke er kun løbehjul, der er del af min YouTube. Men det er en meget stor del af det, for jeg har stort set min løbehjul med overalt, hvor jeg er. Yes. Men vi ses i hvert fald senere i den her video. Hej! Ja, så er vi kommet fra ja, nu er vi i hvert fald kommet fra den lille ø, hvor vi var på og benene. Bogø. Ja, Bogø. Og nu er vi på vej mod LaLandia. Det var vi egentlig også før, men nu er vi egentlig på vej. Så den er her 100%. Er der flere stop, Allan? Hvad siger du? Er der flere stop? Nej, der er ikke flere stop. Okay, så nu. Ikke sådan, hvad vi vil af i hvert fald. Okay. Om der kommer nogen undervejs. Men der går lige omkring en halv time. Nej, en halv time siden. Går der lige omkring en halv time? Så er det Burger King. Hvad? Vi skal på Burger King. Cirka 3 kvarter, og der er vist en der. Burger King klokken er 11. Så er der vist en derovre, der er Burger King. Sjovt sted, Det er bare normalt. Ja, men vi ses i hvert fald, når vi når længere derhen på turen. Og nu skal vi ud og have noget mad. Først, fordi vi er blevet en lille smule sulten. Vi kunne ikke få vores hus til at starte med før senest kl. 3. Det er sikkert zoomet alt for meget ind. Nej. Zoom den så langt du som muligt. Ja. Lukas, hvad er det, vi skal nu? Yes, og hej igen. Nu har vi så fået vores hytte. Det er sådan en god, stor 8-personers soveværelse. Og jeg har fået dobbeltseng. Det er sådan en dejlig stor del. Ja, sådan en køjeseng. Så Lukas henter det op, eller får værelset det op. Ja. Jeg har en dejlig lækker hems her. Jeg skal til at lægge sengetøj på. Ja. Så der står det ene. Skal de zoome ind på dem? Lige med det, dude. Lukas, tag helt med det. Jeg skal lige... Ham der er ikke også, han er dejlig. Jeg ikke tage Det er mig. Nej, Tyson. Nå, jeg tror det er mig. Ja. Ja, jeg kigger, ja. Ja, må jeg så få kameraet igen. Jeg zoomer lige ud fra sådan der. Ja, og så er der en dejlig stor stue. Og Stor, den er okay. ja, okay. Og så en mor, der sover. Og ja. Og så er der Nicole her, der har fået det store værelse, hvis man kan sige det på den måde. Dobbeltseng i hvert fald. Og jeg kan bare sige, fuck dig. Jeg fik bare luksusværelse. Ja. Tyson, kom her. Så Lukas har svært ved at komme ned. Hop. Det der var der ikke noget sjovt i. Push-ups, klar. Og så er der min mor og Allans værelse. Og så lille Lukas. Toiletter her. Sådan et dejligt lille toilet. Det er faktisk ret dejligt. Det er faktisk pænt. Det dufter. Det var ikke som dig. Det dufter. Ja, men så nu har I set vores værelse. Okay, skabene er faktisk. Der er faktisk Pænt meget plads i dem. Hvad med køleskabet? Er der plads til det? fryser. Oha, sommersby. Oha. Øl. Pizza. Nå, det var min pizza, det der. Ja, det er mine. Jeg skal finde noget mad. Yes. Men nu har I i hvert fald set mit værelse og vores værelse og rum og huset. Så vi må ses senere på et eller andet tidspunkt. Jeg vil lige det 8 personer. Ski! Yes. Ja, vi skal ned og stå på skøjter lige nu. Vi skal ned og stå på skøjter. Glæder du dig, Lukas? Sidste gang fik jeg 47 vabler på den ene fod, så det ved jeg ikke. Jeg kan godt glæde dig.
Vi er Godt nedstemt nok dig. utilfreds. Vi er nedstemt dig, mor. Ja, også i den grad. Ja, 4 mod 1 vægter. Hashtag hashtag forever alone. Hashtag læg dig. Ja, Jeg men gider ikke lægge nogen, jeg har lige lidt. Ses på grillen. Den er på havnen. ja, men så er vi i Lalandia igen. Ja, så er vi vist lige kommet ud og stå på skøjter. Ikke også, Lukas? Så er vi vist lige kommet ud og stå på skøjter. Ja. Pas så på det. Dan, du er dårlig. Du er dårlig. Er det sjovt? Faldt du? Jeg får en kæmpe. I nakken? Nej, jeg er nakken. Kæft, jeg kan ikke stå op på hovedet. Gå lige væk, jeg kan ikke bremse selv. Ja, ikke Billund, Rødby. Nej, fuck det af med dig. Ja, vi er i Rødby, hvad er det her? Det er en superdagen til. Hello, darkness, my friend. Hej og velkommen til det allersidste klip, der bliver lavet i dag, fordi vi laver ikke så meget, inden kan sidde og hygge med familie, sidde og hygge os, der er. Men jeg håber virkelig, at I har nyttet den her video, for det har jeg i hvert fald, og I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis I godt kan lide, at mit løbehjul ikke er med hele tiden, som det egentlig er med på ferie, hvis man kan sige det på den måde. Jeg har mit løbehjul med stort set overalt, hvor jeg er, nær i skole, det har jeg jo stort set også. Men I må meget gerne skrive, hvis der er andet jeg skal lave, eller om der er anden jeg godt kan lave. Der kommer nok også en kode shots op, eller hvor I skal call mig. I skriver nogle tricks ned, vi skal lave. Der kommer der et lille opslag på YouTube sikkert, eller på min Instagram, hvis I går ind og følger den, så er jeg super glad. Hvor jeg skriver, det bliver så optaget. Yes. Men I må meget gerne skrive, hvis der er andet jeg skal lave, end kun mit løbehjul. Sådan unboxing eller et eller andet. Det kommer nok også, hvis jeg får et par nye sko, når jeg køber et par nye sko. Så unboxer jeg dem. Men jeg vil være super glad, hvis I vil like og subscribe, og så skrive ned i kommentarer, hvis der er noget helt andet jeg kan lave. Og det bliver nok en... Den her video her, den kommer op i morgen. Nej, den her video her kommer op senere i dag. Og så ellers bliver den andre nok sådan en 2 dages video. Det er sådan søndag til mandag. Og så bliver der tirsdag nok om aftenen. Ja, der bliver filmet hele tiden fra hver dag. Og jeg håber virkelig, at I har nydt at se med på den her video, og fordi jeg har i hvert fald nyt rigtig meget at lave den. Tusind tak for at I så med. Husk at like, så vil jeg blive super glad, og subscribe. Ja, vi ses i hvert fald. Og skud til Lalandia. I er et super fedt sted at være, og jeg er super glad for at være her. Hej.